Film det. Film det. Film! Ups. Ah! Fucking lesbo, du er. Du er fucking ulækker. Fede dyr. Jeg elsker det også dig. Fuck, hvor er du klam. Nå. Fucking ulækre Ej. Hvor er jeg sød. Hej. Tak. Okay. Elsk mig. Ja, det gør jeg sgu også. Hvad er dit største ønske? Prøv lige at sige det igen. Hvad er dit største ønske? Meget bedre, så kan vi klippe det andet fra. Det ved jeg ikke. Alt i mit liv er allerede perfekt, fordi at jeg har det fantastisk perfekte udseende, som jeg har. Og jeg har sådan nogle fantastiske normale venner. Og så har jeg en fantastisk familie, som også er helt normal. Og så har jeg min dejlige mor, som laver rigtig god bacon til mig i morgen tidlig, fordi jeg skal op 2:30. Nej, 2:30. Hvad laver du? Jeg ved det. Det klipper vi ud. Okay. Mit største ønske er, at du ikke dør. Og der ikke er flere, jeg kender, der dør, fordi det synes jeg er sørgeligt. Næste spørgsmål. Hvad er dit største ønske, udover at knalde mig, eller at jeg ikke dør? At du bliver gift med en hest? Ja. I en stald. Nej, en stald. Er det med gift med min hest i en stald? Selvfølgelig. Jamen, det er dejligt ved din. Okay, hvad gør man for at få mavepinen væk? Man knaller den væk. Alt talt. Man spiser den væk. Man spiser en masse mad, sådan, så ens mave den bliver så stor og udfyldt, så man til sidst ikke stopper det. Så man ikke kan mærke maven mere, fordi så forsvinder smerten også. Så du skal bare spise indtil maven er lam. Problem solved. Eller skærer den af, så er du ikke ondt i den mere. Så havde han... Au, mit øje. Og så... Hvem savner du? Jeg savner faktisk en del. Jeg savner Kitva. Og jeg savner min bror. Og jeg savner... Anja. Og jeg savner den gamle Camilla, som ikke lavede det der hele tiden. Og så savner jeg Camilla hver gang, at hun er væk fra mig. Og så savner jeg... Så savner jeg også Natasha. Men ikke så meget mere, fordi at hende så jeg i dag. Så nu venter jeg til der er gået nogle uger, så savner jeg hende igen. Nu savner jeg aldrig Camilla igen, kan jeg mærke. Hun er klam. Og så savner jeg... Jeg kommer til at savne Glenn, fordi han skal bo i Australien et år, fordi han er en nar, der forlader sin lille søster. Han er dum. Så savner jeg Michael, når han flytter til København næste år, hvor fanden han nu skal hen, fordi han skal få en uddannelse. Lad nu være med at gøre det der! Tag det så useriøst. Det er faktisk meget sørgeligt. Ja. Og så savner jeg... Mig! Ikke lige nu, du er lige her. Mig! Nå, ja, Camilla, du må godt sige noget så. Jeg savner også Signe, hver gang hun ikke er her. Når der går nogle uger. Nej, men nu kommer hun til at... Hun skal ud og lege til fanden bilen om lidt, der kommer jeg pligtigt til at savne hende efter det. Camilla, jeg fik sådan en idé, ikke? Jeg fik sådan en rigtig god idé, ikke? Vi forestiller os lige noget, ikke? Det her, ikke? Stop det. Det her, ikke? It's a crown. It's a crown. Vi forestiller os lige noget, ikke? Det her, ikke? Det er dit hoved, ikke? Nu faldt den her. Hallo, jeg er prinsesse nu, så kan du ikke sige noget ondt om mig. Men... Jeg håber, du bliver blændet af en strus. Og jeg... Au! Og jeg savner dengang Signe, jeg ikke var så ond mod mig. Han er ikke ond mod dig. Au, jo! Slag pænt til kameraet. Lad som om, at jeg ikke gør dig noget. Au! Lad som om, jeg ikke gør dig noget, ellers så...
Nå, snak pænt. Lad som om der ikke sker. Nej. Noget underligt, du har gjort i dag. Jeg slikkede Camilla på kinden, og hun slikkede mig på kinden. Det er vist underligt nok for os begge to. Ja. Selvom det er normalt for os, desværre. Hvad gjorde dig sidst ked af det? Okay, den kan vi tage. Hvem kysser du sidst med? Senja. Din yndlingssexstilling. Jomfruen. Nej, det er løgn. Forever alone. Lotus missionær eller Lotus. ridstilling. Ja, det lyder virkelig bare som en eller anden stilling fra Harry Potter. Sådan, Lotus, mig, hold da. Det er, når hun så siger sådan noget pis. Du har lige blitzet hele videoen. Fucking cockhead. Ja, Skal vi gå videre til næste spørgsmål? Jeg vil også. Der var en ting, jeg gerne ville sige til dig, faktisk. Nej, nu fik vi noget med... Hvad er det sødeste, der er sket i dag? Signe er sød, når hun kysser mig. Ja, Camilla er sød, når hun ikke slikker mig i ansigtet. Camilla er sød, når hun prøver på at være normal. Hvilket er meget sjældent. Du er aldrig sød. Jo, du er. Gode citater. Et godt citat. Vi kan godt bruge det. Et godt citat. Et jeg fik af min... Det her det er et seriøst moment, Camilla. Et jeg fik af min storebror, som hedder Lev dit liv, som var det dit eget. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg er et godt citat. Det synes jeg også. Især fordi, at det ikke var et, han havde fundet på nettet, men et, som han faktisk selv havde skabt, fordi at det synes jeg er godt. Jamen, det er flot. Fortæl mig om det. Tror du på kærlighed ved første blik? Det gjorde jeg. Både og. Ja, både og, fordi at jeg hørte det der med, hvis det er kærlighed på første blik, så er det fordi, at du forelsker dig i personens ydre og ikke deres indre. Men jeg tror på, at hvis jeg møder min soulmate, bare sådan lige tilfældigt, og jeg så ser ham, fordi jeg regner med, at det er ham, så kan jeg forelske mig i personen, fordi at jeg bare føler den der connection, som der er ved kærlighed ved første blik. Altså, jeg tror ikke direkte ved første blik, men måske hvis man kommer lidt tæt på den, bare sådan... Hvis man lige sådan, for eksempel i de der meget romantiske love story film, som der er på Hallmark og TV3 Plus og Viasat og alt det der lort, så kan man, eller i biografen, så er der altid den der film, hvor der er en pige og en dreng, som er på en café. Og pigen, hun er hjerteknust, og drengen kommer forbi, og hun kommer til at spille noget kaffe på ham, og så bliver de sådan noget, ej undskyld, jeg skal nok tørre det af. Og så mødes deres blikke, og de bliver forelskede, og de snakker sammen for evigt altid. Jamen, de deler telefonnumre, og de snakker til langt ud på natten, og de bliver gift og får børn. Og det tror jeg ikke sker i virkeligheden, men jeg synes, at det er fantastisk at tænke på, at det måske kan ske. Jamen også det der, jeg tror med det den der øjenkontakt, man får. Præcis. Det der også, hvis man kommer, altså, ja. Den der, hvor man lige tænker, ej, kan du se den pige derovre? Hende vil jeg giftes med. Sådan noget. Men også det er sådan noget, man gerne vil opleve, men det sker bare kun i How I Met Your Mother. Det er så skidt. Eller bare film. I How I Met Your Mother, så bruger Ted den også, hvor det er sådan noget, kids, do you see that girl? I'm gonna marry her. Eller det siger han ikke til sine børn, det siger han til sin ven. Det siger han til Barney, tror jeg det er. Fuck det. Ja, okay. Er amerikansk fodbold frækt til drenge? Ja. Det var godt, vi hurtigt kunne blive enige om det. Ja. Hvilket hold giver man finger i? Jeg håber for guds skyld, det er en joke, det her. Ja. Altså, ærligt talt, havde jeg forestillet, at man skulle sætte fingre op i urinrøret. Helt seriøst. Au. Og i røvhullet. Altså, det kan godt være, at der er nogen, der godt kan lide i næsen. I øret. Man tager det i øret, selvfølgelig. Nej, men har du... You like that, baby? Så klam. Jamen, det er sgu da rigtigt. Prøv lige at se, hvor dum man er, hvis man stiller det spørgsmål. Okay, jeg har ret til at lave sjov. Hvad? Ej, prøv lige at sidde stille. I'm a flu. Look at me. I'm a flu. I'm a flu. Jeg ved ikke, hvor lige sådan er. I'm a flu. Eller skal jeg holde den på, jeg styrer dig? I'm a flu. Jeg fokuserer lige på dig. I'm a flu. Hello, I'm naked. Åh, min øjne. Anyway. Post et billede af dig og en god veninde. Voilà.
Det er faktisk nogenlunde sødt. Jeg ser faktisk nogenlunde sød og heller ikke overduttet ud. Det kan jeg godt lide. Her er billedet. Det, der kan være Tag pænt til. ud. Okay. Du ved godt, du næsten kun tager billeder af dig selv, ikke? Jeg får ikke lov at være med. Jeg ser bare ens ud på alle billederne. Du ligner bare en dørf. Nogen homoseksuelle, er det som, at de spørger dem, der er, om der er nogen af deres followers, der er homoseksuelle, eller? Det må det være. Altså, jeg er ikke homoseksuel. Og så vidt jeg ved, at du er heller ikke homoseksuel. Jeg er også biseksuel, men jeg er ikke homoseksuel. Ja, det er virkelig mærkeligt, når jeg kan sådan en dreng. Præcis. Eller en hest. Jeg er panseksuel åbenbart. At least you're not pranky. Hold du får en pony. Hvad vil du gøre, hvis du blev gravid? Hvor er det fantastisk timing. Præcis så. Nå. Jeg fik ikke engang noget med. Du sagde det bare og gjorde sådan her. Møscher. Har du nogensinde taget stoffer? Bliv der. Og vil du gøre det igen? Jeg har ikke taget stoffer. Jeg har aldrig taget stoffer. Og vil du gøre det igen? Altså, jeg har aldrig taget stoffer, så jeg kan ikke sige, at jeg vil gøre det igen. Jeg har ikke tænkt mig at tage stoffer på noget tidspunkt. Det tør ikke, fordi jeg tror, jeg vil blive mere mærkelig, end jeg er nu. Jeg ved ikke rigtig, om det overhovedet kan lade sig gøre. Altså, jeg tror ikke, at du skal være bange for, at du bliver mere mærkelig i hvert fald. Camilla. Fordi hvis du havde mødt dig selv, så ville du forstå mig. Men det har du ikke. Men du kan se den her video, når vi er færdige. Okay, men så bliver vi sige farvel nu, fordi vi har ikke mere tid tilbage på kameraet, åbenbart, eller mere strøm. Så jeg siger bare farvel.